Du mener jo så også, at det i virkeligheden, hvis man er ufrivillig alene eller single, som det hedder, at så kan soveværelset invitere til, at man åbner op for kærligheden. Ja, og det mener jeg, fordi at et godt kærlighedsliv starter jo med et godt kærlighedsliv til mig, til os selv. Så jeg ved, at den proces, som mange af mine kursister, der har jo været igennem den her bog faktisk, via kursusform i mange år, det der sker, når de begynder at tage sig af deres soveværelse, den selvkærlighed, de praktiserer i den handling, den giver en rigtig godt fundament inden i dem. Altså, der er jo en historie der med en af de medvirkende, som fortæller om det, som jeg synes er så smukt, at hun egentlig tog mit soveværelseskursus, fordi nu vil hun have en kæreste, og havde hørt, at Feng Shui kunne hjælpe og støtte den proces, som du nævner, ikke? Og så tager hun kurset, og så går det op for hende, at hun bliver undervejs fuldstændig ligeglad med at få den der kæreste. For hun bliver så genforelsket i sig selv, og nej, hvor er det smukt, og i, hvor er det lækkert, ej, hvor jeg slapper af her, nej, hvor er det skønt bare at være mig. Så hun glemmer hele det der projekt med at få den der anden, der skal komme ind og gøre hende dejlig. Ja, hun har ikke brug for det længere. Hun har ikke brug for den længere, nej. Fordi hun fandt noget andet, som hun skrev, ja. Som var langt vigtigere end at få den der kæreste. Og så det er den vej rundt, at jeg ved, at vi kan skabe de her magiske resultater, når vi går ind i den her proces. Mm. Du kommer jo også med en række eksempler på, hvad man får ud af at få den her gode søvn. Altså, man kan tabe sig, man kan... Altså, du lister simpelthen op, hvor sundt det er, at man i virkeligheden helst skal gå i seng inden kl. 10. Ja, jeg synes, at... jeg synes, vi skal være lidt mere klar over, hvad der egentlig sker. Det er jo sådan en helt biokemisk fabrik, der foregår om natten, når vi sover. Og det svarer lidt til, at det er mest praktisk for mekanikerne at skifte hjul og reservedele på en bil, når den holder stille på værksted, end når den kører med 120 ud af motorvejen. Og det er deragtigt det samme, der sker for os mennesker. Så alle de celler, der skal regenereres, og alt det, der skal repareres i vores organisme, det sker i højeste grad om natten, når vi er i ro, fordi så kan de komme til at gøre arbejdet. Om dagen skal de jo bruge det på alt muligt andet, så vi kan høre og se og bevæge os og sådan noget. Ikke? Så det er vigtigt, at vi husker det, fordi... Jeg oplever lidt, altså jeg tror det var Margaret Thatcher, der sagde, sleep is only for wimps. Og den ligger meget i den her kultur, i det her højindustrielle samfund og højeffektive samfund, at det at sove, det er altså ikke moderne, og det er ikke sejt, og det er ikke tjekket, vel? Altså du er sej, hvis du bare kan køre på hele tiden fra tidlig morgen til sen aften, men dem der siger, at jeg skal i seng ved halv ni tiden. Ja, jeg skal i seng der klokken ni, eller jeg sov længe, nej, så er du sådan doven en, ikke? Jeg tror det er ved at vende. Jeg tror, det er ved at vende. Jeg håber, det vender nu. Det kan være, du er med til at skubbe til den proces. Nu er vi lige inde sådan kort på Feng Shui og den, og de principper. Men yin og yang benytter du dig jo også af, når du skal kigge på, om der er de rigtige balancer. Hvad er det, du lægger mærke til der? Det er jo balancen i et rum, og det er noget af det, der kan være så svært for os almindelige mennesker, og derfor at jeg også synes, Feng Shui er sådan et godt praktisk værktøj, vi faktisk kan bruge helt praktisk i vores liv. Fordi tit står vi jo i et rum og siger, hvad er det, der egentlig er galt med det her rum? Vi kan bare mærke, at det ikke er rigtig rart at være i. Og så er det typisk noget med balancen. Og det samme gælder jo inde i os selv. Når vi ikke har det rigtig rart inde i os selv, så er det typisk noget med balancen i vores liv. Så har vi været for meget et eller andet og for lidt noget andet. Så yin og yang, som vi kender som det her sort-hvide symbol, er det maskuline og det feminine. Det er egentlig sådan en konstant rettesnor i vores liv, som vi hele tiden kan justere ind på og sige, er jeg i balance i mit liv? Og når jeg er det, så har jeg det typisk bedst. Og det er jo det, hele Feng Shui-filosofien handler om, det er at opnå det her balancepunkt, hvor der ikke er for meget af det ene eller for meget af det andet, hvor vi ikke har for travlt eller for lidt travlt, hvor vi ikke er for udadvendte og ikke for indadvendte. Så den er selvfølgelig vigtig at få med i soveværelset. Nu er der jo det specielle ved soveværelset, at det er et yin-rum, som man siger. Det er et feminint rum, og det er det altså også, selvom vi gerne vil have, at vores mænd også sover i det. Men mænd har også brug for at komme ned i det, som man kalder yin-tilstanden, hvor de også kan lægge fra sig et øjeblik og skulle være skide effektive og hugge brænde og fange dyr, og jeg ved ikke, hvad de ellers har travlt med. Men hvor de også kan være mere modtagende og kærlige og rolige. Så vi har alle sammen brug for at komme ind i den her feminine tilstand. Og når vi har den balance i vores soveværelse, så støtter det vores sexliv, fordi vi åbner op. Og det er der, hvor jeg virkelig mener, at soveværelse kan skabe den forandring,
og som også er ekstremt vigtigt for kvinder, fordi vi er blevet meget, synes jeg, maskuliniseret. Vi har meget travlt og er meget effektive. Og når vi så kommer ind i den der seng, så ligger vi der helt stive og stressede, og så er vi ikke særlig åbne og sensuelle, og så har vi ikke lyst, og når han så kommer med den der arm, så, åh nej, ikke mere i dag, jeg har smurt madpakker og passet børn og ordnet arbejde og gjort alle glade. Så det er lige der, at hvis vi kommer ind i et soveværelse, som er totalt i vores naturlige element, og oser af den her yin-stemning og omsorg og kærlighed og luksus og blødhed, så kommer vi lettere ind i den tilstand. Oh, og så kan vi slappe af, og så kan vi åbne op, og så kan vi tage imod den gave, det også er at være intime med hinanden. Men vi kan ikke bare lige hoppe fra det ene, og, altså det er en helt ekstrem at skulle hoppe fra den ene tilstand til den anden. Så man bliver nødt til at sikre. Og det er det, jeg tror, mange sidder hos seksologerne og brokker sig over. Det er egentlig ikke et seksologisk problem, det er simpelthen et samtidsskabt problem, vi har med at gøre i virkeligheden. Ja, ja.